Velkommen til denne lille video, der skal handle om vildledende markedsføring, der bliver udført af en hjemmeside, som angiveligt hører under en kommunal turistorganisation. Visit Holbæk. Jeg er inde på Visit Holbæks hjemmeside her. Og lad os antage, at jeg er turist i Holbæk. Jeg går ind på den her hjemmeside, og jeg vil godt vide lidt om topsteder at besøge i Holbæk, og de fremgår herude i sidepanelet til højre. Og Holbæk, det ligger 60 km fra København, og en nabokommune er Lejre Kommune, og så kommer Roskilde Kommune. Men ikke desto mindre, der foreslår man på hjemmesiden for visitholbæk.dk, at topsteder at besøge, når man er turist i Holbæk, er Roskilde Cathedral, det er Roskilde Domkirke, Viking Ship Museum, det ligger også i Roskilde, Roskilde Universitet. Siden hvornår er Roskilde Universitet blevet en turistattraktion i sig selv? Frederiksborg Palace, ja, det er Frederiksborg Slot. Det ligger i Hillerød. Slangerup, ja, den hedder på engelsk The Snake City. Nu skriver I det så, topsteder at besøge i Holbæk. Det skriver I på dansk. Og så skriver I 12 steder, der er topsteder at besøge i Holbæk på engelsk. Det hænger jo slet ikke sammen. Når Frederiksborg Palace, så kommer Slangerup, ja, det var det. J.F. Willumsen Museum, det ligger i Frederiksværk. Solrød Strand. Siden hvornår er Solrød Strand blevet en turistattraktion for udenlandske turister i sig selv? Altså, Roskilde Museum. Topsteder at besøge i Holbæk. Roskilde Museum. Til information for Holbæk Kommune, Visit Holbæk og firmaet, der står bag den her hjemmeside, som er vildledende markedsføring i værste skuffe. Altså, man må tage sig til hovedet. Arken Museum of Modern Art. Nå, det var den, der lå i Solrød Strand. Det skal turisterne, der kommer fra udlandet, lige selv regne ud. Open Air Museum. Er det noget med fly at gøre? Nej, det er det ikke. Det er sådan et åbent landskabsmuseum, der ligger i Lyngby. Hedehusene. Hedehusene er en turistattraktion at besøge, hvis man er turist i Holbæk. Kors i røven Holbæk. Altså, nu må I sgu tage jer sammen. Den eneste ud af 12 steder, der bliver nævnt her på listen, jeg har talt dem, der er 12, det er Brorfelde Observatoriet, og det ligger ganske rigtigt i Holbæk. Men hvorfor nævner man ikke Holbæk Museum? Vi har et museum, der ligger i Holbæk. Hvorfor sender man så turisterne, der kommer til Holbæk, til Roskilde, og til Roskilde Domkirke, og til Vikingskibsmuseet, og til Roskilde Universitet, og ud af kommunen? I 11 ud af 12 tilfælde, der sender man fra Visit Holbæk hjemmesiden turisterne ud af kommunen. Lad os kigge lidt mere på, hvad de her mennesker, de ellers render og skriver. I øvrigt, der er ikke nogen forfattere, der er ikke nogen, der har skrevet det her. Nej, de har sgu nok brugt kunstig intelligens, fordi der er ikke en skid sammenhæng i det her hold, og de linker heller ikke til nogen, og de bruger det samme billede hele tiden. Det er hele tiden det samme billede. Der kom Roskilde Domkirke her. Til information for bønderne i Holbæk, altså Roskilde Domkirke, det ligger i Holbæk. Eller i Roskilde. Mærkeligt nok. Det er ikke flyttet til Holbæk. Og hvorfor nævner man ikke den største turistattraktion, der ligger i Holbæk? Det er Andelslandsbyen, og det er jo et socialdemokratisk projekt, så der burde Socialdemokratiet der lige vågne op i Holbæk, hvis de ellers formår at vågne op på noget tidspunkt. Så 11 ud af 12 tilfælde topsteder at besøge i Holbæk er steder, der ligger i Roskilde. Det er fandme godt gået, mand. Og det opdager jeg kun, fordi jeg sidder og opbygger en turistportal, der netop skal markedsføre hele Isefjorden som samlet destination. Og jeg har selvfølgelig også omtalt det her på min hjemmeside, og jeg kigger også på det firma, og dem har jeg jo så fundet, der ligger bag den her hjemmeside. Så jeg vil sige, at Holbæk Kommune og det her firma, som jeg har fundet ud af, Obsidian Digital AS på Per Henrik Links Allé 4-5 i København Ø, I udøver vildledende markedsføring, og I læner jer meget tæt op af en anmeldelse til forbrugerombudspersonen for vildledende markedsføring. Jeg søger nu efterfølgende aktindsigt hos Holbæk Kommune for at finde ud af, hvad betaler skatteyderne, hvis noget, for det markværk, altså den direkte vildledende markedsføring, der bliver udøvet på hjemmesiden for Visit Holbæk. Og man tænker jo umiddelbart, at Visit Holbæk, ja, det må jo være en kommunal side, men på den anden side, jeg har jo selv oprettet en hjemmeside, der hedder Visit Isefjord, så alle privatpersoner i Danmark kan sådan set oprette en hjemmeside, der hedder noget med Visit, og så sætte et bynavn bagefter, og så i øvrigt bare begynde at spamme brugerne med alt muligt mærkeligt lort. For eksempel de bedste casino-bonusser i 2025.
Sådan opretholder du en sund mundhygiejne under rejser. De mest almindelige ingredienser, gram til deciliter forklaret. Og du kan også på den her spændende hjemmeside, der skal være turistformidling for Holbæk by og kommune, læse om inspirerende mødelokaler i Hellerup, kombinere forretning og æstetik på Park Lane, Copenhagen. Altså, og der er jo ingen kontaktmuligheder på den her hjemmeside. Det er kun fordi, at jeg er IT-ekspert og ved, hvordan jeg skal opslå, hvem der er et domæne om. Jeg kan finde ud af, hvordan jeg kommer i kontakt med de her mistænkelige typer, som angiveligt sidder og varetager Holbæks interesser, når det handler om turismen. Det er det værste LORT, jeg nogensinde har set. Jeg vil sige, at den her hjemmeside, den er ikke sikker at anvende. Og der er der også andre hjemmesider, som udgiver sig for at være turismeportaler, for eksempel oppe i Odsherred og også en oppe i Skagen, som er dybt mistænkelige, og hvor ejeren sidder i udlandet og bare sviner hjemmesiden til med alt mulig reklame for det der hint. Noget, som man slet ikke har brug for at vide en fløjtende fis om. Forside indlæg for Visit Holbæk. Lad mig se en gang. Hvad er de driftige mennesker her så bedrevet? Jo, checklisten. Hvornår er det tid til nye døre og vinduer? Det interesserer mig vanvittigt meget som turist i Holbæk at gå ind og læse noget om, hvornår skal jeg udskifte mine døre og vinduer. De bedste casinobonus, god mundhygiejne, gram til deciliter, Park Lane, låseskift i boligen, sådan sikrer du dig mod indbrud i Nordsjælland. Ja, jeg kan så oplyse til Visit Holbæk og bønderne i Holbæk Kommune, at vi befinder os ikke i Nordsjælland. Vi befinder os i Nordvestsjælland. Ja, I kan jo prøve at slå op på et Danmarkskort. Nogle gange så må man tage sig til hovedet, når man betragter, hvordan danske kommuner de opfører sig eller ikke opfører sig. Skærpet blikke, hvem kan få tilskud til briller i Danmark? Ja, det er da virkelig noget, der interesserer. Og tips til at sælge en defekt bil hurtigt og smertefrit. Sådan kommer du af med dit gamle lort. Ja, det er da virkelig noget, man er vant at læse på en Visit Holbæk hjemmeside. Jeg søger efterfølgende aktindsigt hos kommunen, og jeg anmelder også det her firma for vildledende markedsføring til forbrugerombudspersonen. Obsidian Digital AS. I skal nok ikke overlade turistformidlingen, som hvis I får betaling fra Holbæk Kommune, at den ydelse, I leverer på visitholbæk.dk hjemmesiden, så vil jeg arbejde for, at det bliver stoppet. Vi skal ikke bruge skatteborgernes penge på sådan noget vildledende markedsføring, som I præsenterer brugerne for på den hjemmeside, der hedder Visit Holbæk. Og ja, så kan man godt tænke, hurtigt ind og slet lortet. Ja, jeg har jo optaget en video, og jeg har også optaget screendumps, så jeg har beviset stilling i orden, når jeg nu efterfølgende henvender mig til forbrugerombudspersonen. Jeg vil ikke kalde det manden, det er for sexistisk. Ja, aktiviteter for børnefamilier, udendørsaktiviteter, oplevelse, værdighed, restauranter, shopping. Ja, lad os prøve at se restauranter. Ja, bloggen. Ja, de bedste restauranter i Holbæk. Yes. Ja, gourmetoplevelser. Spis godt på budget. Ja, Vivaldi. Ja, altså det er jo så sponsoreret indlæg det her, ikke? De har betalt for at blive vist her. Familie, italiensk og asiatiske. Ja, bum bum. Og der har de så ramt noget af det rigtigt her, ikke? Det er nok også meget smart, når det er steder at gå ud og spise i Holbæk. Men altså i 11 ud af 12 tilfælde, der sender man fra visitholbæk.dk hjemmesiden borgerne til Roskilde, Hillerød, Slangerup, Frederiksværk, Solrød Strand, Roskilde, Arken, det var så Solrød Strand, Lyngby, Hedehusene, og så 1 ud af 12, I har ramt rigtigt, Brorfelde Observatoriet. Hvis det var en folkeskoleopgave på, ja, lad os bare sige, 4. klasses niveau, I havde skrevet og havde præsenteret det her forslag, så vil jeg nok sige, at jeg mener, der er basis for en alvorlig skolehjemsamtale, og at I nok kommer til at tage det der års pensum fuldstændig om. Det her, det er et eklatant eksempel på, hvor galt det kan gå, når man bruger kunstig intelligens og til at ligesom at bare skabe indholdet på en hjemmeside og krydre det lidt med nogle reklamer for det eller helt. Oplev Holbæk. Jeg er IT-ekspert nok til, at jeg kan gå ind og sige, at jeg vil godt lige se koden her for den her hjemmeside, og så kan jeg også gå ind og se, at man sporer brugerne ulovligt, og man overholder cookie-bekendtgørelsen og så videre. Ja.
Men altså, Visit Holbæk, angiveligt en skatteyder betalt turistinformation. Der er vildledende markedsføring i 10. potens på etanol, så at sige. Ud af 12 topsteder, man nævner at besøge i Holbæk, ligger et af dem i Holbæk. Ja, man behøver ikke være Einstein for at skulle regne ud, hvad det er, der foregår her. Det, der foregår her, det er, at hvis skatteyderne betaler til det her LORT, så betaler skatteyderne i Holbæk Kommune for, at der sidder nogle mellemmænd her, Obsidian AS, og sender turisterne, der kommer til Holbæk, direkte ud af kommunen i 11 ud af 12 tilfælde. Og man formår ikke at opdage, at vi har et museum, der hedder Holbæk Museum, ligger et par 100 meter fra, hvor jeg sidder nu. Man kunne også godt have nævnt, at Kystliv måske var et sted at besøge. Det ligger trods alt nede på havnen og er rimelig højt profileret sted. Så ja, det har I simpelthen ikke opdaget. Ja, I har faktisk ikke opdaget særlig meget om Holbæk, og I bruger også det samme billede hele tiden. Men tak fordi I gør det nemt for mig at gå ind og udradere jer. Og når først I finder ud af, at jeg er ved at sejle op på siden af jer, så er det for sent. Fordi så står jeg og kigger på noget, der er sket, og så er jeg allerede sejlet videre. Så ja, I kommer til at vågne op til, at der er en anden privat aktør, og det bliver så mig, der kommer til at overtage turistformidlingen for hele Isefjordsregionen. Og jeg har tænkt mig at forsvare Isefjordsregionen mod Fjordlandet, der udøver en professionel markedsføring, og som Holbæk Kommune åbenbart har overgivet sig til, at noget, jeg har spurgt borgerne om, at en beslutning, I har truffet i byrådet, at vi bare skal forære det her private firma en bankcheck, og så bare sende turisterne, og så skal de have betaling for at sende turisterne ud af Holbæk til Roskilde. Hvis jeg var lokalpolitiker, der stillede op til kommunalvalget, så ville jeg tage det her op, og jeg vil holde de politisk ansvarlige og forvaltningsmæssige ansvarlige, det vil sige altså både politikerne og forvaltningen i Holbæk Kommune. Men altså Holbæk Kommune, I aner ikke en fløjtende fis om, hvad der foregår. Og jeg har jo flere tusind medarbejdere, så det kan jo være, at en af dem en dag opdager om nogle år måske, at den er helt gal med indholdet på visitholbæk.dk hjemmesiden. Ja, og jeg kan være lige glad med at tage hensyn til Holbæk Kommune, for jeg er sortlistet i forvejen, så op i røv med det. Men Holbæk Kommune og visitholbæk.dk, I opfører som tober. Og ja, det går noget af tiden. Man kan tage røven på folk noget af tiden, men man kan ikke tage røven på hele folket hele tiden. Så jeg forventer, at der kommer noget heat på jer nu i Visit Holbæk og Obsidian Digital Media AS inde på Østerbro. Det skal blive interessant og stærkt underholdende at se jer forklare jer ud af den her. Og jeg har også samlet beviset ind. Så held og lykke med det. Så hvis du er turist, der besøger Holbæk, så kan du overhovedet ikke regne med indholdet på den her hjemmeside, der hedder Visit Holbæk. Jeg har jo lige dokumenteret, at 11 ud af 12 topsteder at besøge i Holbæk ikke ligger i Holbæk. Og når de ikke har styr på topstederne og besøge i Holbæk, hvorfor skulle de så have styr på noget som helst andet, der har relation til Holbæk? Good God. This is a warning for all tourists. You can't believe the content on the homepage. Visit holbæk.dk. It is directly misleading information. All these places are not placed in Holbæk. The only place on this list, which is named Top Attractions to Visit in Holbæk, is the Brofelde Observatory. All the other places are not in Holbæk. So if you want some true information about visiting Holbæk and the Isefjord, look at my homepage, visit isefjorden.dk.